Så selvværd betyder mere end selvtillid? 1000% sikkert. Vi kommer ind i Netto, og jeg er pisse sur og dårlig humør, og jeg har det helvede til. Og så sidder den her unge mand i kassen, han er bare pisse ham, han er glad og smiler, du ved, han så virkelig er i at være der. Han løfter bare mit humør til tårnhøje højder, fordi han var til stede 100% i det, han gjorde. Og det smitter af. Og prøv at tænke på, at han, grunden til, at han gør det, det er, fordi han har et højt selvværd. Fordi at han er stolt af at sidde i den fucking kasse. Det så, altså uanset hvor du er henne, så tag ære i det, du gør. Da jeg var pumpet op og troede, jeg var en fandenskal og rendte rundt og trynede andre mennesker, der havde jeg masser af selvtillid, men jeg havde nul selvværd. Og det var derfor, jeg gjorde sådan mod andre mennesker. Så selvværd betyder mere end selvtillid? 1000% sikkert.